skal vi se, hvordan det gik, da Søren var ude at teste alt det her med øjenkontakt, hvordan det virker, og han stirrede virkelig intens på sin mor hele vejen igennem, og hun anede altså ingenting om, hvad det var, han var i gang med at undersøge. Hej! Nå, hvor hyggeligt, at du kom forbi. Hej! Det er dejlig sol, og det hele. Ja, han bryder lige øjenkontakten her til start med, der vil sige, der er første minus i bogen. Ja, ja, ja. Har du fundet nogle billeder? Ja, jeg har da lige fundet et par stykker. Hold da op. Altså lige nu, der holder han stadig øjenkontakten. Hun holder ikke øjenkontakt med ham. Der er jo det der. Kan du huske det? Med det lange, lyse hår. Jeg vil sige, det er ret modigt at gå i gang med allerede nu og kigge billeder, når han skal holde øjenkontakt med hende. Fordi så kan han ikke kigge billeder. Så er der et rigtig flot billede her af dig. Og det er fra 84. Det er virkelig unaturligt, at Søren han bliver ved med at kigge på hende. Men det gjorde jo så. Lad os se, om han kan gøre et eller andet for, at hun ligesom fanger, at det er en mærkelig situation. Din storebror, han var jo meget med hånden. Han kunne lave alting. Søren er gået i fase 2 nu. Han har lænet sig frem. Og jeg vil sige, hvis ikke han så samtidig stirrede og så helt alvorlig ud, så ville jeg ikke tage det som noget angreb, men lige nu der er det sådan lidt af et overfald. Skal vi lige kigge på et billede med ham? Åh, han tager den videre. Jeg troede simpelthen, han ville break den der. Ja. Da. Det var jo... Nu sidder han med et billede, han vil vise til hende og stirrer på hende, imens han kigger overhovedet ikke på billedet. Og det er det mest dejlige billede af dig. Ja. Er det dig, der spørger mig om noget?